IFLA er en vældig stor organisation, den kan være svær at forholde sig til. Derfor synes jeg, det giver utrolig god mening at arbejde i en sektion. Jeg arbejder for eksempel i sektionen, der handler om børnebiblioteksarbejde. Og vi arbejder både med guidelines, som er strategier for børnebibliotekernes udvikling, men vi har også et projekt, som yderligere konkretiserer det, IFLA står for. Projektet det hedder Sister Libraries, og det handler simpelthen om, at biblioteker rundt omkring i verden kan melde sig på en liste, og så kan de matche op, sådan at de er partnere to og to. Lige nu er der faktisk godt 114 biblioteker, der er på listen, og der er allerede dannet, jeg tror det er 15 par eller noget i den retning. Det handler om, det er selvfølgelig, at dem, der arbejder i børnebibliotekerne, de kan udveksle idéer og erfaringer. Hvordan skal vi lave børnebibliotekstilbuddet? Hvordan kan vi udvikle sprogprogrammer osv.? Men det handler også om, at børnene i bibliotekerne kan udveksle, hvordan er det at være barn i f.eks. Serbien og i Rumænien. Der har vi nemlig et rigtig godt eksempel på to aktive biblioteker, der har dannet et partnerskab, og hvor børnene de udveksler drømme, de udveksler, ja, de laver faktisk små bøger med de smukkeste ord på hver deres sprog, sådan at de får skabt en dialog på tværs af grænsen, som er med til at skabe en større forståelse af, hvordan det er at være barn i dette og dette land. Det er et fantastisk projekt, og vi har lige holdt en session om det nu, hvor der var en hel masse biblioteksfolk ind og høre om det, hvor vi fortalte om, hvad det handler om selvfølgelig, og hvordan man kan arbejde praktisk og konkret med det. Der er et dansk bibliotek, der er med. Sorø Bibliotek er med. Det er jo ikke nok. Så noget af det, jeg vil arbejde med, når jeg kommer hjem fra IFLA, det er virkelig at gå mere pressing på det her projekt og fortælle om, at man faktisk kan arbejde meget nemt og meget, hvad skal man sige, meget givende med et internationalt projekt, som både er godt for os selv som biblioteker og som bibliotekarer, men også for de børn, man så kan involvere i det.